Okay. Ja. Ja. Sikke en aften. Sikke en aften, hva'? Hold kæft, mand, du spiser mange skumfiduser. Jeg elsker skumfiduser. Åh. Du elsker virkelig de skumfiduser. Ja, jeg gør så. Hey. Tak fordi du tog mig herud. Jeg havde virkelig brug for det. Selvfølgelig, Marker. Jeg har dig. Ej, helt seriøst. Altså, jeg havde det sjovt igen. Altså, det har jeg ikke haft i flere år, føler jeg. Selvfølgelig, mand. Jeg passer på dig. Ikke? Jeg elsker dig for helvede. Jeg elsker dig. Jamen virkelig, altså sådan. Du er der altid for mig min op- og nedtur, så selvfølgelig er det også for dig din op- og nedtur. Emil, hvis jeg falder i søvn, ikke? Ja. Vil du ikke tage mine sko af? Jeg synes virkelig, det er klamt at sove med sko på. Selvfølgelig. Tak. Jeg passer på dig. Man, bare at tænke tilbage på dig i aften, ikke? Altså, det var bare fucking fedt at se. Bare dig i bålet skær og smilende og grinende. Altså, jeg tænkte bare sådan, for fanden, mand, det er jo min ven, det der. Altså, helt seriøst, jeg tænkte bare, fuck, hvor er jeg heldig. Og hvem fuck er den fyr egentlig? Og så gik det op for mig, det er Karl. Det var mig. Præcis, men altså, du lyser bare op i aften. Og jeg ved ikke, om det var fordi, at din kæreste skrev fra dig sidste uge, og det er det, jeg ved, men det er også fuldstændig ligegyldigt i aften, fordi du fede den bare af i aften, og det var bare fucking i orden. Jeg er bare fucking stolt af dig. Altså. Og jeg ved godt, du vil sige, at jeg hed op af et eller andet hul, men sandheden er, at du har også bare hed mig op af mit hul. Eller? Jeg har dig. Jeg har dig.
så. Så. Ja. Har du? Sådan der. Så skal vi overspille. Gør det så. Yes. Sådan. Gør det. Ud med det. Gør det. Sådan. Ja, det er godt. Kæft, jeg elsker, mand.